Jeg elsker det der med at skabe noget. Det er det, jeg synes, der er interessant. Det betyder så meget for mig, at jeg får freden, roen og kan dele den, altså være i et med naturen heroppe. Den største inspirationskilde, jeg har, det er at være her. Absolut. Altså hele ideen, det bliver jo spurgt om altid. Hvordan fandt du på at lave de gummistøvler? Ja, tænker jeg så. Hvordan var det egentlig, jeg fandt på de der gummistøvler? Det var faktisk i og med, at jeg bor heroppe, hvor jeg bor. Og der rendte rigtig mange rundt i sådan nogle PVC-gummistøvler. Og så tænkte jeg, det kunne da være sjovt at lave nogle, der var trendy, og give dem nogle snøre i, og give dem nogle farver. Og ud over det, så lavede de nogle materialer, som var gode og ikke PVC. Det første, jeg startede med, det var jo at lave en lille bitte butik i Hornbæk. Og der startede jeg med min egen lille kollektion og købte lidt fremmedvarer også. Og den har jeg stadigvæk i dag. Så i dag i Hornbæk har jeg min lille butik, og så har jeg en stor butik, hvor jeg har Ilse Jacobsen, altså hele brandet og skobutik. Og så har jeg en lille en, som er det nye brand, jeg har lavet, der hedder Cruise. Blandt andet har jeg blomsterbutikker, som ligger i samme oase, samme gårdhave, som de andre butikker er repræsenteret. Og det hører rigtig godt sammen. Så har jeg bygget mig et spa, og det har været en livsstrøm længe at kunne få mulighed for at kunne bygge sit eget spa. Altså ting at kunne gå over i varmebassiner og få massage og dampbad og sauna og alt det. Og så det var ens eget. Det er jo fantastisk. Jeg har lavet min egen restaurant, og i restauranten laver vi nordisk mad. Så sammen med Ilse Jacobsen Hornbæk, så var det toppen her for et par måneder siden, hvor vi lancerede min nye produktlinje, som hedder Ilse, by Ilse Jacobsen Hornbæk, som er en cremeproduktserie, beauty line-serie. Og vi var så heldige, så vi faktisk vandt årets nye brand i Danish Beauty Award. Og det er jeg jo fantastisk stolt af at have vundet det. Så alle de ting, produkterne, blomsterbutikkerne, spadet og Ilse Jacobsen Hornbæk, det er det, der ligesom er mig og hører under mit livsstilskoncept. Og det er der, jeg skal være, og det er der, jeg har lyst til at blive. Og jeg forhandler i dag i 23 lande, så det er jo mange forskellige steder, mine produkter de sælges i dag. Der er ingen tvivl om, at jeg finder noget nyt. Jeg skal nok finde et eller andet at lave. Det er jo det, der gør livet interessant. Det er at finde en ny idé hver dag.